Fuchs. Er det 2? Ja. Den føder. Eller er de ved at parre sig? Det er sådan en ting, der kommer Nej. ud, når de parrer sig. Nej, Se, de vikler sig rundt om hinanden. Men det kan snegle ikke Hvor er af. det mærkeligt. De parrer sig. Seriøst, de parrer sig. Hvad fuck er det, vi ser på? Prøv at gå lidt ud, så man nok kan se, hvad de hænger i. Men du skal lige have den der snor med. Den der slimende snor, de hænger i hele vejen. Gud, hvor er det langt ude. Det har jeg aldrig set før. Har du nogensinde set det før? Nej. Det er helt vildt det der. Det er som om det, altså de der kommer ind for en hver, ikke? Er det sådan, tror du? Det tror jeg. Det kan det godt være. Jeg tror ikke, de ved. Jeg tror, det er sådan en paringsting, de har gang. Ej, nej, nu snor de dem helt vokset. Åh, kæft, hvor er det mærkeligt. Hvad er det her for noget? I går var det regn. Det så mærkeligt ting. Det var sygt. Ej, den der, vi skal sende den til Vild med Natur. Ved du ikke det? Vild med natur. Hvad fanden hedder de? Hvor er det mærkeligt. Vild Naturligt. Ved du ikke det? Vicky, hjælp os. Hvad fanden sker der her? Du har nok ret. Det passer. Ej, det er egentlig det er flot på en eller anden måde. Kan du se? Ja, det er det. Men det er også meget mærkeligt. Gud, hvor er det vildt. Gud, hvor er I vilde. Jeg har aldrig set noget lignende. Det er jeg heller ikke. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle synes om det. Jeg tror nok, jeg kommer til at synes, det er fascinerende. Det er meget mærkeligt. Der kommer mig. Nu er vi jo nødt til at se, hvornår de slutter. Det kan godt være, jeg skal... Ej, jeg skal lige se. For helvede, Simon. Ej, Så hvad? sker der noget. Hvad skal der? Kommer sådan noget hvidt skum herom. Ja. Fuck. Det er bare den rene alienfilm, vi sidder og kigger på det her. Så siger det godt, at jeg skal tidligt op, men det her, det skulle for spændende. Kom her med den. Den vil lige sådan helt på fanget herovre. Hvor er det sygt. Nu kommer du sidde ved hovedet. Sidde ved hovedet. Ja. Men jeg synes også, altså, Prøv at se her nede under. jeg tror også det her, at jeg kan ikke se noget her. Kan man lige holde? Og lys herunder. Ja. Det er for vildt, det der. Ej. Der er sådan en vandmand, der kommer her. Der foregår. Men det er da også utroligt, at de kan lave så sej en slimsnor.
Så der kan hænge 2 snegle i den, som vrider sig. Det er mærkeligt. Det der, det er for vildt. Folk må tænke, hvad fanden laver de? Jeg tænker, hvad de vil. Til en alien. Det er sgu da det vildeste. Og hvad skal så ske herfra? Man får lyst til at røre på den. Nej, tak. Når I får lyst til at røre Det er da ikke dræbersnegle, det der. Nej, det er de der leopardsnegle. Er det ikke? Jo, Det tror jeg. det er i hvert fald en plade. Det her skal vi vise til din mor. Og til Johan og Vicky. Hvad sker der deromme? Den der side der. Der sidder ud over hovedet, så kommer den der slim. Ja. Snor. Der er ikke noget inde i det holder der hvide helt fast. snask, vel? Det ser ikke sådan ud, vel? Det ser bare ufatteligt flot ud. Det ligner sådan en koral. Ja. I skulle for sig. Kommer sådan Hvad er ud I af så hovedet på laver? den. Kan du filme den? Kan man se den? Kom ud af hovedet på den på den anden side. Ikke rigtigt. Kan du se noget? Nej, ikke en flyvende fis. Hold den selv. Kan du ikke se det? Nej, ikke rigtigt. Der kommer ligesom lidt kambolage med lys og hænder her. Ja. Du bliver nødt til at holde den. Vi er nødt til at finde ud af... Du skal lyse foran. Du skal lyse Ja, men foran. nu er det sjovt, du kan se sådan hullet inde på siden af den. Men du kan ikke se, hvor du finder os. Men det fortsætter bare, eller hvad? Men der må du nu bevæge den så. Men altså, de der snegle, vi har i børnehaven, kongersnegle, de lægger æg. Det troede faktisk alle snegle gjorde. Alle lande. Nej, også alle snegle. Jeg troede, alle snegle lagde æg. Hvad fanden er det, de laver? Men der er noget inde i det der, ikke? Det ser næsten sådan ud. Hvad? Du kan se den der prik der. Ja. Er det en snegl? Er det en spøgelsesnegl, der er på vej ud af den? Eller hvad fanden er det, der sker? Er det sådan en hvid snegl? Jamen, vi er om, Det er den første albinosnegl vi er ever. om, der kom 2. Det er godt. Ja, og nu er de blevet til en. Hvad sker der nu? Nu sker der Hvad noget. fanden sker der? Nu slipper de hinanden. Nu stopper det. Slut. Slim af. Tilbage. Så er det slut. Hvor er det vildt. De har ham til nu ud af siden af hovedet. Ja. Men var det bare sådan en pegningsritual? Det tror jeg. Det er ikke rituelt, jeg tror, det er bare så. Tror jeg. Og så tror slimer jeg det også, helt det er. ned, nu falder det ned. Tror du? Du kan få ad, så siger det bare klask. Jeg tror, Og den kan- fire så ned. Kan den holde sig hele vejen ned? Det er blæret. Det gør lige sådan her. Så man kan se.
Kommer der snask ud. Jeg synes, det er dybt Det er ved fascinerende. at vikles ud af hinanden. Ja, eller de bliver så små. hvad? Nej. De var så store, og nu bliver det mere og mere i. Men de er jo færdige. De drøber løs. Den er stadigvæk ud af hovedet. De bliver mere og mere en knude. Så kan man se, der er det der hul i siden. Gud, hvor er det sjovt. Skal den ikke suge den ind igen? Jeg tror, de bare sidder sådan der, indtil de kommer ud til noget fast underlag. Så de Så slimet ned. de er sådan bundet ind for at beskytte hinanden. Eller hvad laver de? Det er noget særligt noget der. Det er jo det er så dårligt til at filme. Ej, hvor de drøber. Det drypper med et eller andet snask. Ja. Den er stadigvæk ud af siden af hovedet på den. Mm. Har sådan en hul i siden, den lige spytter ud af. Skal den ikke ind igen? Skal holde. I bilen kommer der nogle gående. Jeg er ligeglad. Okay. Det der, det er for sindssygt. Så er Nej. der sat sammen med slim. Ej, hvor er det vildt. Jeg tror, den falder ned så. Men det kan da godt være. Hvad? Det kan godt være. Tror du? Altså, nej, nu søger den bare hen. Nå, Så slipper de hinanden nu. Ja, så er det slut. Så er det slut. Ja. Ej, hvor er det mærkeligt. Hold kæft, mand. Nu skal vi se, om den så slipper den der. Det tror jeg, den slimer der også bare videre, tror du ikke? Så, tak for det. Farvel. Ej, hvor er det sjovt. Nå, så den nederste slipper slimsnoren, og så den anden bliver bare... Men den gør da bare det samme, tror jeg. Det gør den vel nok. Ja, tak for den gang. Og så op et spindelvæv, hvor du kan sidde fast. Nej, Den er væk. Tak for den hvor gang. er det fascinerende. I for sig. Og hvad gør den så nu, den der? Den må da bare lige komme ned, som den anden gjorde. Min kongosnegl var død i dag. Nå, Det var ikke så godt. den blev ikke helt gammel. Jo, de kan blive 10 år gammel, siger Google. Men den havde mistet en stor del af skjoldet. Og så vidt jeg kunne læse mig frem til, det er, at hvis de ikke kan holde sig fugtige nok, så tør de ud. Ja. Ding. Nej, hvor er det sjovt. Hvad gør den nu? Næver den over, eller hvad gør den? Den maver. Den hugtænder. Den har faktisk tænder. Hvad laver den? Det ved jeg sgu ikke. Duing. Ej. Måske den bare... Så, Nå, så. Kom den også. vi lader dem jo leve, fordi vi tænker, at det er de gode snegle, ikke også? Jo, jo. Helt sikkert. Nu se, hvad så det er tavligt slået ihjel nu. Efter alt den anstrengelse. Nu har den... Jo, den har stadig ud af hovedet. En motherfucker edderkop. Jeg er så meget gåden lige nu. Farvel.
Okay. Men den var stor nok. Den var lige rigtig tæt på. Hold da, jeg vil kuldegys. Det var det også. Det var pænt stor. Jeg tror godt, den kunne hamle op med de 10 cm der. Nu kan vi ikke sende den til... Nå, vi skulle lige have filmet edderkoppen også, jo. Jeg siger, nu kan vi ikke sende det til... Jo, det er Nej, nu har vi sandt. dræbt edderkoppen. Ja, undskyld, Vicky og Johan. Nej, det kunne hun ikke. Så, jo, de tilgiver os. Fordi vi har optaget det her meget fantastiske. Tror du? Ja. Vi bliver bare nødt til at sende det uden tale. Hvad laver du? Gud, hvor er det bare fantastisk. Altså, jeg synes, det er helt vildt, at vi kan lave sådan en slimende... Hvad tror du, den laver? Jeg ved det sgu ikke. De renser sig. Tror du? Den der overfald er søvn. Der er ikke nogen, der sover. Der er total aktivitet hos dem begge to. Tavlige. Det er... det var et helt uventet syn, Det var et... vil jeg lige sige. Skal den ikke slippe sin Meget fin. snor? De kan sådan noget der. Den er jo næsten tyndet ud, ikke? Der er næsten ikke så meget Det er utroligt så meget slim derinde i den. følge helt ned. Ja. Jeg lavede sådan en helt utrolig slimsnor. Skal jeg lige nusse lidt her til sidst? Efter nusning. De bobler løs. Okay, det har været aftens oplevelse. Hvad laver den? Den renser sig. Ja. Det er sjovt, for jeg har faktisk heller aldrig nogensinde set den slags snegle rulle sig på den måde. Jeg har aldrig set noget lignende. Nej, det er ingenting. Men jeg har heller ikke set den forme sig selv. Altså, Nå, lægge sig selv i den formation. Den har det dårligt med det, der skete. Det var dårlig Det føles så knald. voldsomt. Ja, det var dårlig knald. Lige her midt. Ja, der var så prøvet at få den anden slim, og så På plankeværket. folk har pakket. Sæt på røde på. Skal I man så Roskilde, laske hvad den skal der i, der? Begynder at æde sig selv i had. I selvhad. Men der skal den der snor Over at den har over. udsat sig for det, den lige har været Den der snor skal væk, ikke? en del af. Skal den benaske Ja. snoren? Det kan være. Strengen. Slimstrengen. Det er dybt fascinerende. Jeg synes, det har været det her kvarter hver, eller hvor længe vi har. Så. For helvede, jeg kan ikke overføre det ordentligt. Kommer snart hen til dig. Det var eddermuk med en kæmpe edderkop, Simon. Ja. Så her i fordybet snak, så ikke kan se, jeg ved at blive angrebet af en kæmpe motherfucker derfra. Altså, man må også lige give os, at det er godt klart, at vi ikke har drillet den endnu, ikke? Nej, man skal... Man får lige lyst til at dutte lidt til dem, ikke? Du er ond. Men kan den ikke komme af med Nej, jeg er den ikke snor ondt, der? jeg bare... Kan den ikke komme af med den snor? Jeg tror ikke, der er noget problem med det. Man skal den ikke af med den snor? Hvad den laver? Hvad laver den? Jeg tror, den prøver at få gnaske i snoren over. Jeg ved ikke, hvad den laver. Den der slimstreng. Ja. Den kan jo ikke rigtig komme videre, før den er Altså, frigivet. er alle snegle tvekønnet, ikke? Jo. Var det ikke sådan? Jeg ved, altså... De her må få det alle sammen. Jeg ved, de hermafroditter. Hermafrodit.
Men det er sjovt, den kan lave sådan en knæk. Og det ser så sjovt ud. Den sådan snor sig selv på den måde. Har du fået krampe? Cramp? Skal den ikke have den der snor? Jeg forstår det ikke. Nu hjælpe den. Lige hakke snoren over. Jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Nå, vi går ud fra, at den får den der snor snasket over. Nå, Hvis Er det hvad der det? foregår. er det det, vi siger? Jeg ved ikke. Tak for denne gang, Snegle. For et fantastisk liveshow. Ja, tak Det var for det. Ja. vældig fint. Helt Den laver jo et eller andet. særligt. Og på en måde ret syret. Den laver et eller andet der. Men den laver noget, det siger du. Hvad laver den? Hvad har du gang i? Nå. Nu kan vi simpelthen se. Prøv lige at bare blive der. Kan du se det snasker. Så umiddelbart til ud som om den prøver at snaske den der streng over, men Tænk at snakke og sådan noget. Jeg stod helt fast nu. Drømmer om snakke til mig. Ja. ja, nu går ud fra den Nu snasker. må vi få den ind på den igen, eller hvad? Skal vi lige have den en gang til? Med fan. Vi starter forfra. Se. Nu må det være nok. Men nu. Må det være nok. Se, den har fået strengen af nu. Ja, det var så den gnaskede over. Så Ja. lykkedes det. Men det ved jeg ikke nu. Jo, det ved jeg godt. Den har fået den af. Ja. Så er det slut. Sjovt. Nå, ja. Men vi siger tak for showet. Good night. Oh my god.